Hej, jeg hedder Krøjer, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg vil bare ønske jer alle sammen på YouTube og alle her i Danmark en glædelig uge og godt nytår. Og til det vil jeg spille det Kim Minutti Julefest. Kim Minutti Julefest på tuba. Jeg vil så også lige sige, at jeg uploader ikke flere videoer før næste år i januar, før jul og her med jul og nytår her. Fordi jeg skal dykke noget julekoppen, fodbold, hen den 27. indendørs, og så skal jeg bare ellers også starte af. Så man uploader igen i det nye år, og der kommer i hvert fald en sjov video ved her med Mika med noget Pokémon sjov. Så det er sådan noget sjovt. Men ellers må I have det godt, og have en god nytår til at se igen i næste video. Hej hej!